nogensinde fortalt din livshistorie før? Nej. I siden du kom hjem, så har der bare været så pissehammerende dårlig stemning. Du okay? Jeg prøver bare at udtrykke min vrede. Er det muligt at tage en pause? Ved I, hvorfor der er så mange mennesker i dag, der er ulykkelige? Det er, fordi de ikke mere bliver opdraget til at være modige. Men for at blive lykkelig, så er man også nødt til at turde løbe risikoen for at blive ulykkelig. Og det skal der mod til. Jeg er ikke bange for nogen. Det kan være, at jeg bliver fanget i, at sådan, okay, du tog det forkerte valg, og nu er der no way back. Altså, man bliver glad i lungen. Man kan ikke andet, når man hører deres musik. Oh ja. Hvordan får man signaleret, den man er? Kan man selv bestemme, hvad man vil være? Du er min far. Du skal være der for mig. Hver gang jeg ser den her pige, så får jeg ondt i maven. Er der en gnist? En gnist? Tror du egentlig, du er? Men du er okay med at fortælle den til mig nu? Ja.